Jeg lukker øjnene eller sådan noget. Emilie, hvad tror du, I gør? Du er Michael Jackson. Giver I hende? Jeg giver... Ja, du gider ikke ud. Hvad kan I sige andre? Jeg vil gerne. Jeg vil også. Prøv lige at kigge her. Prøv lige Vi tager lige... Prøv lige at gøre det på mit øje. Prøv lige at gøre det på mit øje. Nej. Prøv lige at gøre det på mit øje. Prøv at gøre det på mit øje. Så helt stille. Det gør du. Prøv lige en anden. Prøv lige en Prøv lige at gøre det på mit øje. Tand, prøv lige at tand. Jeg vil lige prøve. Prøv lige, så vis din tand. Emil, prøv at flytte. Jeg vil godt lige prøve. Prøv lige Emil. Den der læbe. Prøv at gøre det skilleret. Det gør du. Nej, prøv lige at tage den helt ned, og så gør der skilløje, Martin. Prøv at gøre det skilløje nu. Skal jeg lige prøve at gøre med skilløje? Nu vil jeg prøve. Nej, gå nu væk. Prøv lige, Emil. Prøv at se dine øjne. Hvor er det klar. Handicapper. Så tager man sådan der var 4 øjne, det var sygt hovedet. Vi har lavet karameller. Hey, en pause, vi skal lige se. Vi har lavet karameller. Stop lige. Prøv klam. Lige på karamellen. Ja, stopper Jeg har lavet Nej, Anne, karameller. prøv lige med karamellen. Prøv med karamellen. Det er karameller. Vi har lavet De er karameller. rigtig små. Nam, nam. Nam. Spis den. Nej. Ej, jeg skal lige se, når jeg spiser den. Smager den godt? Og se lige hold kæft, hvor er det godt, mand. Gå nu væk. Gå nu væk med drøj. Totalt stridthår, det her. Jeg ligner sådan en punker. Du ligner en fra Rusland eller et eller andet. Hallo, stop nu. Nu skal vi altså lige se den. Ja, og det er